Mit navn er Martin Goske, og jeg arbejder for Copenhagen Coaching Center, blandt andet som protreptiker. Når jeg arbejder som protreptiker, bruger jeg i sagens natur den metode, der hedder protoptikken. I modsætning til de psykologisk baserede samtaler, ikke så optaget af, hvordan vi har det, men er meget mere optaget af, hvordan har verdenen det, og hvordan er verdenen skruet sammen. Og det betyder, at vi er mere optaget af temaer og begreber, end vi er optaget af de psykologiske følelser. Og det betyder, at man på en meget konstruktiv og på en meget nænsom måde kan have dybe undringssamtaler, som har en filosofisk karakter med alle mennesker, uanset hvor de kommer fra, uanset alder, som på en måde er skærmende, fordi vi ikke behøver at gå ind i deres navler, deres privatliv og deres egen lille historie, men at vi i fællesskab kan sidde og undre os over, hvordan den verden, som vi jo i fællesskab bebor, rent faktisk ser ud. Jeg tror, vi endte på det at tale om afhængighed. Ja. Er det ikke sådan? Det giver mening. Det giver mening. Og så på en eller anden måde, så skal det der tema afhængighed, ikke? Det vil vi gerne have pakket op og finde ud af, hvad er der egentlig inde i det, ikke? Mm. Og det jeg gør, det er, at jeg stiller bare nogle spørgsmål, og så svarer du bare, og så på den måde prøver vi at pakke op, hvad er der egentlig inde. Så på en eller anden måde, så kunne jeg godt tænke mig at tale om det her med, hvad vil det egentlig sige at være afhængig? Ja. Jeg vil nu sige at være afhængig. Det er når du bliver lidt for glad for det samme. Jeg tror, jeg er en meget god definition. Ja. Og så hvis det er noget dårligt, så er der selvfølgelig en dårlig ting, fordi så bliver du alt for glad for den her, du tager for eksempel hash, lad os sige hash. Ja. Ja, det er meget sjovt i starten, og der er du heller ikke afhængig af det, men til sidst så skader det bare din hjerne, skader din krop, og det gør alt muligt, altså så er du ikke fedt længere, så bliver du afhængig af det, så ryger du for meget, så tager du for meget af det her. Ja. Og hvordan kan man egentlig sondre mellem den gode afhængighed og den afhængighed, der ikke er god? Det kan man jo mærke. Altså, ja. Får man det godt af det her, eller får man det dårligt af det her? Ja. Der var faktisk en af mine venner, som lavede sådan noget yoga. Han elskede at ryge hash, og så sagde han til mig, bare alt, du kan blive ved med alt, if it takes you higher. Altså så længe du bliver gladere af det, så kan du få lov til at... Så den gode afhængighed, det er på en eller anden måde den, der gør dig glad. Og den dårlige afhængighed? Altså, den dårlige afhængighed er selvfølgelig også noget, der gør dig glad, men det kan ikke gøre, altså det kunne gøre dig glad, men det betyder stadigvæk, at det er godt for dig. Ja. Kan du få mig? Ja. Så... den kan gøre dig glad, men det er ikke godt for dig. Ja, det kan gøre dig glad i måske lige 30 minutter, og så bagefter har du dig helvede tilbage efter igen. Fordi jeg så også mangler måske det lille kick igen eller et eller andet, ikke? Ja. Og så er det jo ikke fedt, når du ikke har det, så man lavet på det der plan igen, ikke? Ja. Så på en eller anden måde, det er ligesom, jeg kommer til at tænke på en besættelse, eller sådan noget. Ja, det kan man godt sige. Ja. Næsten en dæmon, der bare følger en. Ja. Hvor er det egentlig, jeg er på vej hen, men du ved egentlig ikke, altså, som regel så er det først efter, at man er blevet afhængig, at man opdager, at man havde et problem, ikke? Ja. Og så man kan faktisk være afhængig i noget tid, ikke? Så er man afhængig. Og så man kan faktisk være... Man tænker altid, det sker aldrig for mig, for jeg er kommet med Danmark, jeg kan bare ryge, og det sker aldrig for mig, altså en buffer bare, eller... Hvad vil du egentlig kalde det, der er modsætningen til afhængighed? Hvad er egentlig det modsætning? Det er ikke at være afhængig. Det er at være uafhængig, eller? Ja, det giver meget. Ja. Og så tænker jeg på, jeg kommer i hvert fald til at tænke på, om det modsatte, det ligesom vil være at være fri. Det er bare ikke... Ja, du vil være fri, hvis du ikke... Altså, hvis du ikke var afhængig af det her, så var du fri. Ikke også? Jeg tænker på, hvis man forestiller sig, at når man ser mennesker eller ser andre, der er afhængige, ikke? Ja. Hvis man ligesom ser dem ind i øjnene eller sådan noget, ikke? Er der så noget, hvor man kan se på dem, når ham der er afhængig? Som regel kan man mærke det på folk, hvor selvfølgelig er de tager, men det ryger, eller hvad fanden de gør, ikke? Men hvordan mærker man på folk, at de er afhængige? Det er bare, man har en vis sky over hovedet, man har en vis person, tror jeg, man sætter noget på sine skuldre, ligesom. Og prøv at se, hvad det minder mig om. Det minder mig faktisk om ringen i Ringens Herre, ikke? Altså Frodo, det kan du se. Han hele tiden kredser om ringen eller sådan noget, ikke? Ja. Jeg kan slet ikke... Hvordan er det, når man er på vej ud af afhængigheden, ikke? Hvis man er et sted, hvor man er virkelig, virkelig afhængig, og så er man på vej ud af den, ikke? Ja. Hvordan føles det at være på vej ud af afhængigheden? Det er jo rent lort. For jo mere afhængig du er det, jo sværere bliver du selvfølgelig. Ja. Hvis der er noget ved det, der er det allermest lortet, ikke? Ja. Altså jeg kan i hvert fald definere, at jeg har været meget afhængig af hash på et tidspunkt. Der har været rigtig mange pinde.
var det jo svært. Det var rigtig svært for mig at komme ud af. Det eneste, altså jeg har sindssygt mange gange prøvet at sige som selv, okay, og det er også fordi, jeg fik det helvedes til at ryge til sidst. Altså jeg blev dum og blev rodet af det. Jeg kunne ikke rigtig fungere længere som på en plan, fordi jeg røg ikke bare for at ryge sammen med en venner. Så blev det bare sådan, at jeg tænkte hele tiden på hash, ikke? Fordi det indgik helt sådan, og det var alle mine venner røg, og alt gik bare op i røg, ikke? Til sidst tog det bare overhånd, og min hjerne kunne ikke følge med, og så fik jeg det mærkeligt, man, ikke? Og så sagde jeg til mig selv, at nu er du kraften på siden, jeg stopper med det her. Men det var sygt svært at komme ud af, for når du først er inde i lortet, så ryger alle folk omkring dig, og du selv ryger, og så er du bundet der, og så står du ligesom fast. Så er det svært bare at sige, okay, nu ryger jeg sgu ikke længere fra den ene dag til den anden, ikke? Når man er dybest inde i afhængigheden, ikke? Når man er derinde, hvor afhængigheden den bare er mest intens og stærkest, ikke? Hvilke muligheder har man så overhovedet for at komme ud derinde? Jeg kan egentlig godt mærke, at jeg har et problem. Vi har egentlig ikke prøvet at hjælpe mig lidt med at komme ud af det her lort, for jeg vil rigtig gerne. Så lad os hænge lidt med ud sammen. Et eller andet, sådan der på den der måde, ikke? Og det var det, jeg ikke gjorde. Jeg kørte bare videre, jeg var egentlig ligeglad med det, derfor jeg havde en masse af de her venner, som ikke røg på det tidspunkt, ikke? Hvor jeg også gerne faktisk ville ud af det, hvor jeg vidste, det var for meget. Men jeg gik bare den anden vej, og så var sammen med de andre, fordi det var meget nemmere. Altså, det var meget federe dengang, fordi man var ung og dum og fest, vis, farver og derude, ikke? Men det er meget svært at komme igennem kommunen og få et tilbud af kommunen, hvor de siger, okay, vi vil gerne bevilge de her penge til den her person, som skal på afvanding, ikke? De går alle de her omveje her, ikke? Så man skal virkelig sige til dem, eller sige til dem her, du snakker med, at du virkelig har det her, du vil rigtig gerne videre, men de kommer med alle mulige små tilbud. Så skal du prøve det, så skal du prøve det, så skal du prøve det, prøve det, ikke? Men du står bare tilbage, og så tager du hjem bagefter, tager på staden og ryger en fed og man sidder med samme venner, ikke? Og skal en skid. Hvor får man egentlig den styrke fra? Det skal jo komme fra sig selv, ikke? Hvad kan man egentlig lære af afhængigheden? Ja, hvad kan du lære af afhængighed? Altså, du kan jo selvfølgelig blive klogere på det, når du endelig kommer ud af det, kan man sige. Så ved du jo, hvad det indebærer at lave de her dumme ting. Hvis man ikke kan gøre det med behag, ikke? Så får du da i hvert fald indblik i, hvad afhængighed er. Så får du da på fremover, ikke? Hvad er det for nogle situationer, eller hvad for nogle ting, man skal holde sig væk fra, eller... Hvis man skulle prøve at kredse sig ind på, hvad er det egentlig, man bliver bedre til at genkende, ikke? Hvad er det så, man bliver bedre til at genkende, når den er ved at snige sig? Den får jo ikke lov til at snige sig, kan man sige. Og det er jo det, der er pointen med det. Være klog på det område. Den når slet ikke at kunne læse sig ind på dig, fordi du har lært at sige stop. Hvordan kan man lære andre det man selv har lært? Hvad skal de være særlig opmærksomme på? Generelt, for min erfaring, så er det i hvert fald svært at sige til de her personer, nu skal du sgu lige tage dig sammen. For hvad fanden er du? Hvem var det en situation, at du i at komme her og lære mig nogle ting? Men hvis du viser, altså hvis du siger til, hvis jeg for eksempel kom til ham her, hvis jeg havde en god kammerat, som var begyndt at komme ind i noget lort, så ville jeg jo have respekt nok for ham og min kammerat til at sige, at jeg tror sgu nok, du har et problem med, og jeg har gået igennem det her, og så giver jeg ham min erfaring. Om hvordan jeg har haft det, fordi jeg har været igennem alt det lort, og jeg vil helst ikke se ham gå igennem alt det lort, som jeg har været. Det var bare ren respekt. Jeg synes, det skal være det sidste. Så det er en flot afslutning. Ja.